Naturen skal have mere plads på Bornholm. Hvis man virkelig skal tage hånd om biodiversiteten på Bornholm, så skal man skabe store sammenhængende naturområder. I Ekkodalens moser er arbejdet i gang med at afbryde dræner og slukke pumpen. På den måde giver vi eng- og mosearter en fordel. Mens en privat lodsejer ikke kan vente på, at staten finder ud af, hvordan landbruget skal give plads. Ja, for det så koster nu formidler jo jeg formuen og putter det i natur. Og det er jo 10 gange sjovere end dødssygeaktier. Men selv små naturstykker som bondeskove giver ly for masser af liv. Det er simpelthen sådan en 3D dyrelivs område, ikke? Og det elsker fuglene altså. Meget natur kræver græssende dyr, og græssende dyr giver levested for masser af insekter, som for eksempel overdrevsskarnbassen. For det er simpelthen en bille, der er så specifik med, hvad den gerne vil have. Det er en bille, der kun lever i lort. Naturprogrammet Ekko er klar i en oktoberversion.